jeg har stor respekt for den faglighed, som der bliver udvist her på pladsen. Jeg har selv arbejdet med byggeri i mange år, men jeg synes, det er helt fantastisk at se, hvordan tegninger og tidlige instruktioner bliver omsat til huller i jorden, og til fundamenter, og til betonelementer og facader osv. Og den logistiske udfordring, der er på den her plads her, er enorm. Men I får det til at fungere, og det er jeg ret imponeret over. Og jeg synes, det er noget her på byggeriet og på byggepladsen. Det bærer præg af, at det er bygget af folk, der godt kan lide det, de laver. En kæmpe stor tak til alle jer håndværkere, som har brugt utrolig mange timer på at få alt det her til at stå op. Alle jer håndværkere og entreprenører ligger utrolig meget kærlighed i det her projekt. Det kan vi se. Lige lidt facts. Der er omkring 2800 forskellige betonelementtegninger, som alle sammen er blevet projekteret, tegnet og kontrolleret. Der er ca. 4000 eludtag, som er blevet placeret i alle de her elementer. Der er i alt 45 km kabler, der skal bare forsyne stærkstrømmen. Derudover har vi spillet en masse tværstrømsinstallationer. Der er ca. 1800 tegninger af facadeelementerne. Så der er altså et ret stort arbejdsmængde, der allerede er præsteret. En stor tak for alle på pladsen, at vi er kommet så langt uden et eneste uheld. Ingen ulykker indtil nu, og det håber vi fortsætter. Det er en krævende opgave, og det er en ret presset tidsplan, vi har foran os, men vi har holdet, som sagt, indtil videre samarbejdet, fungeret uforklageligt, og vores byggeledelse har jo sagt, at de mener, det er muligt. Så burde det være gode her. Jeg vil skal mægge lidt. Hurra! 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 Hurra!